Hvad så sammen? Velkommen til denne video. Jeg er sammen med Benson, hjemme hos i La Casa Benson. Og La Casa del Benson. Jeg har den her skærm her, som jeg skal påvise jer. Og inden videoen lige starter, skal jeg huske at sige, at den er betalt og sponsoreret af BenQ. Det her det er ikke en anmeldelse, men det er mere en slags fremvisning, fordi de har sendt mig den her skærm her. Og de har sagt, Jax, tjek den lige ud. Så det er det, vi skal. Og vi er hjemme med Benson i dag, fordi jeg har nogle, kan man sige, lidt mere premium skærm derhjemme. Den ligger altså lige omkring de 2.000 kroner. Og så har jeg sagt til Benson, hvis vi lige kan få lov til at op til herhjemme, så må han egentlig godt låne. Der kan jeg hårdt skyde nogle mennesker i udleje. Så, men det der er ved den skærm her, det koster ca. 2.000 kroner, så vidt jeg har set det. Man får nemlig power for sådan noget 2.200 kroner. Men den har man power. Den har man nede på 2.000. 10 power, man. Fucking power. Det er den sådan en kande og sådan en speciel ting. Det er for første sådan 144 Hz, og det skal det være. Jeg fik game på under 144 Hz. Det er fuld ansigt. Den HDR, og det betyder, at den har sådan ret gode sort farver. Og så specielt så er den også IPS, og det betyder faktisk, at den har rigtig præcise farver. Fordi normalt så gamingskærm de bliver lavet med noget, der hedder TN-panelet. TN-panelet, det opdaterer hurtigere, men det viser dårligere farver. Ja. Og det er fordi, det har noget med, at sådan, kan man sige, desto mere præcis farver, den skal lave, desto mere skal den sådan, forberede i processoren inde bag skærmen. Ja. Så man kan sige, at desto dårligere kvalitet det er, desto nemmere er det at processere og opdatere den hurtigere. Ja. Men efterhånden så er der ikke nogen forskel på sådan en optagelseshastighed på en IPS og en TN efterhånden. Så hvis man kan få IPS, så skal jeg gå efter det. Og den har også HDMI 2.0, og det skal man bruge, hvis man vil spille på den nye PlayStation 5. Og den har jeg også med. Ham der! Check ham! Så hvis man skal bruge en ny skærm til PlayStation 5, så kan man egentlig også godt bruge den der. Om det er den bedste eller hvad det er, det ved jeg selvfølgelig ikke, men i og med den kun koster 2.000, som er, kan man sige, du kan godt få en billigere 144 Hz, men den har IPS. Og den har FreeSync. Ja, jeg tror, at den virker. Den skulle gerne virke med en Nvidia-grafikkort også. Og så har den selvfølgelig HDMI 2.0 og 144 Hz IPS. Specielt det IPS der, det er ret lækkert. Det lyder mega genialt. Jeg har ikke forstand på det, men det lyder fucking godt. Welcome to another legit skærmreview. Legit skærmreview. Hvis I har set min video, hvor jeg går igennem de der setup-reviews, sådan noget setup-år, så siger jeg hele tiden, at man skal gerne skærme den. Og der virker den er perfekt, fordi den har det der VESA 100x100 mount. Det ser ud, at bare hakker i væggen. Så kan du klejne på bordet, eller du kan hakke i væggen eller et eller andet. Okay. Det er sådan rigtig rimelig universelt. Nej. Så er skærmen klar. Masser. Der er ikke engang noget folie, man kan pille af ud der. Det sagde ingenting. Det er crispy. Den skulle faktisk have sådan noget black, sådan et black mode, så den sådan tager shadows og så bare fuldstændig lyser op. Ja, det der, jeg har set det på YouTube, for de skyder fuck mange i awesome, når de ja, siger. Du kan få det på sådan noget Nvidia game filter, men det der det skulle den gøre på selve skærmen. Ja. Vi går lige tilbage, når vi har sat den til. Så har vi fået sat skærmen op en gang. Vi har også lige været ned og hente den mandagskina-kasse her en gang. For stærk, ja. Men du, jeg tror Benson han fandt nogle knapper her bagpå, så det kan et eller andet. Det kan man lige kan zoome ind en gang herovre i hjørnet. Så game mode er, cinema HDR, og så off. Og det er fordi HDR det er det her der gør at farver eller de sorte farver, de bliver mega dybe og nice at se på. Det er jo ikke så godt i et spil hvor der er mange sorte shadows, ligesom for eksempel Warzone. Men der er sådan en kontrolpanel her på. Okay, color mode der er RGB, racing game, standard. Det er nok sådan hvis man skal sidde og redigere video eller sådan noget billeder. sRGB. Det er jo hvis man gerne vil have det mest præcise e-paper, HDR. Game HDR. Cinema HDR, FPS. Altså FPS den er meget crank op i farverne, det ser ikke sådan helt vildt pænt ud. Der er også folk der sidder og spiller med saturation på et eller andet helt hårdt. Folk der sidder og spiller med det der, hvad fanden, digital vibrance, når de sidder og spiller CS. Og nogen der bare skruer ja, helt op. Det er hvor... for at de kan se folk, når det er mørkt, når de... Nej, det er det der, hvor den bare cranker farverne helt op for ens. Er det? Ja. Nå, det er i stedet for at bruge det der sweet effects, der er for at ja, de bliver backbandet over det. Ja, FreeSync Premium off. Kan man så gå ind i en video control panel og så smide G-Sync på, fordi det skulle gerne virke sammen med G-Sync, den er der. Vælg den skærm, du gerne vil. Aktiverer indstillinger for den valgte skærm. Og længere med. Ja. Det bliver i hvert fald ikke stemme. Der er bare noget mere information. Ja. Så skulle man gerne kunne gå ind i settings her. Og så står der FreeSync Premium on. Så det G-Sync det gør, det er, at man kan faktisk søge på, det løser faktisk screen tearing. Look at the top of her head! Men det er det, der screen tearing gør. Du kan ikke se det, når du spiller. Se her, hendes ansigt jo, det er sådan cuttet nærmest midt over. Og det er fordi, at screen tearing, det er, når den ikke sådan kan passe sådan framesene sammen på en eller anden måde. Så det den gør, det er, at den laver sådan noget med, hvor der kommer sådan nogle streger igennem skærmen. Og det kan man ikke rigtig se, når du spiller som sådan. Men hvis du har en 60 Hz skærm, hvor du spiller noget, hvor du kører 144 Hz for eksempel, så sker det der. Fordi at hertzene ikke passer sammen. Men G-Sync det gør sådan, at hvis du har mindre frames end din hertz, så sker det ikke. Og hvis du har flere frames end du har hertz, så sker det heller ikke. Hvad er V-Sync så? V-Sync det er sådan, at den tilpasser mængden af frames og hertz, fordi så sker det der ikke. Okay, så det er basically det samme. Men til gengæld så er du nødt til at køre lavere frames jo.
Du vil gerne køre så mange frames som muligt, uden det sker. Men hvis det, men det sker, enten så skal du så ligesom have FreeSync eller G-Sync aktiveret, og det er der nogen skærm, der ikke har, men det har den her skærm så. Okay. Så jeg tænker lige at hoppe ind i en Warzone en gang, og så kan vi lige prøve at se, hvordan det er med de der sorte farver der. Meget sort i farverne lige nu, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Men det er fordi, man har det der, det kan godt være, man skal sige HDR-mode off. Ja, du ser, når man tager HDR-mode af, ja, fuck der. Så bliver alting bare, så er alting gråt i stedet for det sort. Men det er fordi HDR, det viser jo lige sådan, den rigtig dybde i farverne, men det gider du ikke nødvendigvis at have, når du gamer, men når du sidder og redigerer videoer, så vil du rigtig gerne have det. Hvis nu for eksempel køber den her skærm her til jeres PlayStation 5, og jeg gerne vil se Netflix, så skal man lige slå det HDR til. Er det bare den her, du trykker på for at slå det til? Ja, det her det er HDR-knappen. Og så bagpå kan du så gå ind i dybere indstilling, men det er fordi, hvis du gerne vil bare have HDR i, det er fordi, når jeg skal se, okay, nu skal jeg til at spille Warzone, så skal jeg lige have det off. Og nu vil jeg gerne se en film, så har jeg lige sendt mig på. Jeg bare ser allerede nu, sådan normalt når du har en 27-tommer skærm, så er det, at fordi du kun har 1080p, så bliver billedet meget opskaleret, synes jeg. For eksempel, hvis du har en OnePlus-telefon, den er for eksempel 1440p-skærm på så lille et område her. Men der er færre pixels på den skærm her, end der er på den her, for eksempel. Så du kan ikke se pixelsene på sådan en lille skærm her. Det kan man egentlig godt på sådan en stor en her. Men jeg synes, det er sådan, at det er straight syd. Ja, men jeg synes ikke, det er så slemt ud på den her. Jeg har købt en skærm, der koster 1500 fra et andet mærke. 1500? 1500 lige ude nede i Elgiganten, fordi jeg skulle have en til min PlayStation 4. Men jeg synes, den er lidt pænere at se på, faktisk. Og det siger jeg selvfølgelig kun fordi det er spons. Det er fordi, at den er ikke så slem af en 7-tommer værre, synes jeg, i 1080p. Igen, det er også nok noget med skærmpanel at gøre. Der kan godt være forskel. 1080p er ikke bare 1080p. 144 er ikke bare 144. Så det kan godt være, at det er fordi, det er et IPS-panel. Så den viser farverne rigtig godt. Det er en rigtig pæn skærm at kigge på. Det er lidt mere gråligt på den anden skærm, synes jeg. Det ved jeg ikke, om du kan se. På min? Ja, den der, spiller. Den der, du låner. Okay, prøv lige, du sæt dig lige at spille en gang. Det føles altså nice. Altså sådan, uden pisse også. Det føles meget mere smooth. Nu plejer jeg at spille på en 144 altså også, men det her det... Ja, den anden skærm der. Det er helt anderledes der. Jeg tror, hvis vi lige prøver at lege lidt med det der HDR der, så lige nu er der ikke HDR på. Hvis vi ser game HDR på, så er alting bare sort. Du kan ikke se, nej. Prøv at se, det ville du kunne. Altså nu er den på FPS. Skal vi lige prøve at lege lidt rundt med... Jeg kan heller ikke se en skid. Racing game kan du heller ikke. Hvad fanden er den? Blue light. Og det er bare blålysning, hvorfor? Jo, det lignede Modern Warfare 2 der. My guy. Black Equalizer, der er den. Okay, den kan man så sætte helt op, eller hvad? Så er den helt lys. Og hvis man sætter den helt ned, så den... Okay, så hvis man sætter den helt op... Og så der er baggrunden. Ja, så jeg bliver alting, okay, det er nice, så er der sådan en Black Equalizer. Det er genialt, det der. Ja, ikke? Nu skal kongen spille. Ja, bare, prøv at du spille en gang, så kan jeg lige prøve en settings der. Ja. Sådan. Det tænker jeg, vi gør. Hernede, der kommer menuen så. Så hvis man tager HDR på, og der bare alting er bare helt sort. Du kan ikke se en skid. Så off er altid meget mere lyst. My guy. Poppen. Læg dig ned, man! Så jeg kan se her, man skal ind i FPS. Så skal man ind i Black Equalizer. Og jeg kan se, hvis man skruer den helt ned. Du kan se, at shadows de er meget, der er meget mere dybt i dem, men det gider du altså ikke at have, når du sidder og spiller jo. Så vil du gerne skrue den helt op, så er det sort, så alt hvad der bare hedder shadows, det slet ikke findes. Altså ikke ved det der AMA der. Blur reduction, det kan man også sætte af. Det kan lige prøve at sætte på en gang. Ups. Så føles det lige pludselig. Føles anderledes? Føles som min anden skærm, faktisk. Jamen hvordan, er det bedre eller dårligt? Dårligere. Okay, sådan til det ikke. Det føler jeg. Det kan godt være, at det er lidt skarpt. Det kan godt være, det tager en masse... Det kan godt være, det blødgør, måske billedet eller sådan noget. Ja, det tror jeg. Men det kan være, at det måske er i forhold til, hvis man ser film. Eller man gør et eller andet. Ja, det kan godt være, det er bedre i en anden event som gaming. Det er også derfor, der er flere modes. Men bare det, at den har HDR, det betyder rigtig meget. Jeg tror ikke, det er mega præcist, hvad det er, men... HDR, det er det der med, at den har et meget bredere spektrum af farver. Og det, der også er med IPS, faktisk. Fordi når Benson han sidder lige foran skærmen, eller man sidder lige foran skærmen, som man nu gør, når man sidder gamer, så ser det jo helt normalt ud. Men hvis man kigger under en skærm engang, hvis man kigger sådan her, så bliver billedet normalt sort på en skærm. Ja. Det gør det ikke her på, fordi i IPS-panel, der kan du kigge 180 grader rundt om, og så ændrer billedet sig ikke. Det er genialt. Det er ret luksus, så hvis altså for eksempel hvis man sidder til LAN party, du sidder og kigger på en eller anden spiller, så vil billedet ikke være sort, hvis du kigger på siden af. Så vil jeg kigge ned. Men jeg vil faktisk sige, at en skærm til omkring 2000 kroner, så er den altså ikke helt dum. Nu har jeg ikke prøvet så mange af dem prisler her, så jeg kan ikke sidde og sige, at det her det bare er totalt god skærm for pengene, men det vil sige, at det er et rigtig godt bud på en 144 Hz i omkring 2000 kroner, som har en hel masse fede features, specielt det her med IPS her. Det er rigtig fedt, og det der med Black Eco, altså det ligner næsten min skærm, der jeg har en 240 Hz skærm derhjemme, og den har TN-panel. Så den har et værre billede end den der, men den har så flere frames og flere hertz at gøre med. I sådan et spil som Warzone for eksempel, der kommer du aldrig op over 144 Hz alligevel næsten, eller 144 FPS. Jeg tænker, at Benson han lige kan få spillet færdig en gang, og så hopper vi over på PlayStation 5'eren for at se, hvordan den kører der. Jeg har Call of Duty Cold War, og det kan køre 120 Hz, som er det maksimum, PlayStation 5 kan køre.
og den burde gerne virke her på. Så det får vi også lige testet. Så har vi fået PlayStation op at køre. Vi kan lige vende skærmen en gang. Det tror jeg næsten, det er bedre. Men det er nemlig, der er mange, der ikke ved det, fordi man kan nemlig køre 120 Hz med en PlayStation 5. Det kan man også med en ny Xbox. Og det er meget vigtigt, at man slår det til, fordi det er ikke altid slået til. Fordi nogle gange så er det enten spillet, det skiller imellem performance mode, eller imellem, og spillet skal se godt ud mod. Gennem det dataindstillinger for spillet, det mener jeg her. Jo, forudindstillinger for spillet hedder det. Og så er der billedhastighed eller opløsning. Og så er det sådan, ja, billedhastighed, det lyder lidt mærkeligt. Det skal du også sige spilstandard. Men du skal gå efter billedhastighed, fordi så går den efter, at du får det hurtigste billede frem for det pæneste billede. Og det vil du rigtig gerne have i f.eks. sådan et spil som Cold War, fordi der kan du få det til at køre 120 fps. Jeg ved ikke, om man skal sige Game HDR. Nu prøver jeg lige Game HDR engang. Det er fandme pænt. Altså, farven er meget mørk, men hvis du ikke spiller competitivt, hvis du spiller f.eks. singleplayer-spil, eller du spiller FIFA, så HDR, det ser knaldgodt ud. Så spiller man FPS-spil, der kan du gerne se folk, der sidder og gemmer sig i krone og sådan noget der. Fordi brillerne på, så alting ikke ser sløret ud. Ja? Åh, bro, det er 4K nu. Det er 4K. Jo, I can see colors. Meget mørk, synes jeg. Så jeg vil sige, i forhold til hvad 144 skærm har været, så får man altså en god klat. Og det er jo selvfølgelig ikke et review, det her. Det er jo selvfølgelig bare en fremvisning, så man skulle lidt tage alt, hvad jeg siger med kransalt. Men nu bliver det for mørkt, synes jeg. Men det kan godt være, det er fordi skydespil bare generelt måske ikke er så gode til, når det bliver så mørkt her. Så man kan godt se, at det kører 120 Hz, det her. Ja, det kører sygt. Men altså, jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvordan billedet er. Men jeg tror, man skal lige få skruet den over på. Så kører vi den over på FPS, og så kører vi lige en Black Equalizer en gang. Sådan der. Bare helt op. Fordi så bliver alting... Ja, nu er alting bare mere farverigt og lækkert at se på. Så... Det er meget pænere. Det er det. Man skal lige have indstillet det, ikke? Det er nødt til lige at sætte sig ind i, når man har sådan en skærm her. Ja. Men lad os sige, at du skal over se en film eller sådan noget der, så er man nødt til at slå den over på sådan noget, som hedder for eksempel... enten standard eller AC-AKB, eller så kan man slå den over på det her Cinema HDR, men så kommer den bare til at se rigtig mørk ud. Men jeg tror bare, det er fordi spillene, de ikke er... Så spil som Call of Duty er ikke lavet til, at det skal se mørkt og dystert ud. Det skal bare være så frisk og... Fordi hvis man skruer den... Altså... Du kan sige, det der sort der, eller det der flag der, det har jo sådan de her dybde i farverne. Du kan se skyggerne og det hele. Når man skruer den herover på, så er det bare alting bare rødt. Så men det var det, jeg havde for den video her. Hvis I godt kunne tænke jer den skærm her, så kan jeg lige lægge et link ned i beskrivelsen til skærmen. Lige dernede. Og som sagt, så er videoen betalt og sponsoreret af BenQ. Så det her har ikke været en anmeldelse, det har mere bare været en gennemgang i forhold til, hvad den kan. Men så jeg skal sige det. Det her, det er en helt udmærket skærm til 2.000 kroner. Jeg vil sige, at nu har jeg ikke lige prøvet alle mulige skærme i den prisklasse. Men jeg har en anden skærm til 1500 kroner, som jeg bare skulle have, fordi den virkede til en PlayStation 5. Men jeg vil sige, at den har lidt fede indstillinger. Den HDR, den har FreeSync. Og den har IPS-skærm, og det vil jeg langt til at betale 500 kroner mere for, i forhold til at have en TN-skærm, som ikke har nogen af de features der. Så generelt en rigtig fin skærm, 2000 kroner, gode farver, 144 Hz, og så har den HDR. Hvor godt det HDR det er, det ved jeg egentlig ikke, fordi jeg har ikke så meget forstand på HDR, det har du heller ikke. Overhovedet ikke. Så, jeg ved bare, det var faktisk en bedre oplevelse at spille på den skærm her, end den jeg har nu, og den er også 144 Hz. Ja, det er den der 1500 kroner skærm der. Og det summer det meget godt op, altså. Hvis du gerne vil have en rigtig god gaming-oplevelse, så skal du have en god skærm. Du køber noget til 500 kroner, det virker også, men du får bedre farver her. Og hvis man tænker, at jeg skal ikke have en gameplay, der ser helt grynet og træls ud, eller jeg vil godt have en skærm, der faktisk er fint nok at se film på, så er den der et bare bedre alternativ, fordi den ligesom har det her IPS-panel her. Plus, som sagt, igen, sidde og se ting på skærm. Om du sidder og kigger herfra, eller om du sidder og kigger hernede, det ændrer ikke rigtigt på billedet. Der er godt nok noget glans på, selvfølgelig, som der nu er på sådan en skærm her, fordi det selvfølgelig er plastik. Men hvis du kigger på en TN-panel-skærm, så er det helt sort, hvis du kigger herfra eller nedenunder, for eksempel. Så den har det der 180 degrees angle viewing. Men ja, ganske udmærket skærm. Tusind tak til BenQ for at sponsorere den video. Og så håber jeg, at I nød den. Hvis I gerne vil se flere videoer, hvor jeg går igennem sådan nogle skærme her, eller viser bare frem generelt, så skriv gerne en kommentar, for så kan jeg tage kontakt til forskellige firmaer, der gerne vil se mig nogle skærme, og så kan jeg fremvise mig sådan nogle videoer her. Jeg håber, I nød den video, og tak fordi I så med. Peace out.